En ny motorvej, en ny betalingsmetode og en bilservice, som trækker stikket. Vi afslører også vinderen af vores brugtbil 2024. Måske er der en bil for dig. Og så runder vi som altid af med jeres lytterspørgsmål. Velkommen til Frigær. Det er din podcast om biler og livet som bilist. Mit navn det er Carsten Mejler Lemke. Jeg er testkører her i FDM. Og med mig i studiet har jeg i dag... Dennis Lange, som er chefkonsulent her i huset. Og er Abaiti, tekniker i FDM's rådgivning. Og som vanligt... Dennis, så springer vi ud med nyhederne fra din kant først. Ja, jamen, Der sker noget stort. Ja, det gør der. Øh, og dyrt. Og <laughs> også dyrt, ja. Men til gengæld ikke noget, der er sådan super overraskende, fordi det er godt nok noget, der er blevet talt om i mange år. Øh, det er den såkaldte tredje Limfjordsforbindelse, altså motorvejen hen over øh, øh Limfjorden, som jo skal ja, udvide ikke det rigtige Vi laver øh, øh, endnu en forbindelse, vest om Aalborg, Den såkaldte Eholmlinje, som hedder det, fordi den kommer til at gå hen over øen Eholm. Øhm, det er noget, der er snakket om i ja, lang tid, og sådan set også er en del af den infrastrukturtale, som i øh, stor del af Folketinget vedtog for øh, nogle år siden. Men selve den her tredje forbindelse er nu vedtaget i Folketinget om, at det er det, man gør, og det er det, man vil, og om så må sige, sætter det i gang. Øhm, som sagt er det noget, der er snakket om mange år, der har også både været argumenter for og imod. Øh, ikke mindst har der været øh, han er så mange lokale, som måske ikke var glade for, at man skulle mm. hen over Eholm, men der har også været mange lokale, der har været rigtig glade for, at man nu måske får lidt mindre kaos i den eksisterende Limfjordstunnel. Øh, så der er øh, holdninger både til den ene og den anden side, men uanset hvad, så er det nu vedtaget i Folketinget af et ret bredt flertal, at det er sådan, det bliver. Og så kan man sige en øh, ret fed detalje, øh, som en der gang imellem kommer i Aalborg, mm. Lufthavn så kommer den til at gå ret tæt på lufthavnen. Og før i tiden, der skulle man faktisk køre rigtig meget på landevej, eller ind igennem et, skal man sige, noget byområde for ja, at komme hen det. til øh, lufthavnen. Det var lidt besværligt faktisk. Øh, og der har de fået bedre infrastruktur, der går den vej ud også. Jamen det er rigtigt, den kommer virkelig til at gå, om du vil, vest om både Aalborg, Aarhus og, og Sundby, og dermed lige ved siden af lufthavnen. Altså der kommer en afgræs, hvor du kan tage over til den side. Øh, som du nævnte, Karsten, så bliver det dyrt. Måske ikke så overresten. det er jo et relativt stort projekt. Hvis vi lige ser bort fra sådan de helt store, altså Storebælt, Øresund og Femern, så bliver det Danmarks dyreste, vejprojekt. vejprojekt. Den forventede pris bliver 9 milliarder kroner. Hvis man ender ja, med så at... Har du også lagt lidt penge i det? Ja, ja, ja. Det har vi jo alle sammen, det er jo skattekroner. Hvis man ender med at lave den her vejtunnel øst om København, altså Østerringvej, så bliver den nok noget dyrere end det. Men som vi er nu, så... Så er det, de der 9 milliarder, så er vi op i, i absolut den dyreste ende. Men igen, det er jo også en stor forbindelse, så det er sådan ikke så, så pokkers øh, overraskende. Man regner med, at øh, man kan gå i gang med anlægsarbejdet i 25, altså næste år. Øh, Sat sig på, at det kan tage en 8 års tid, og så er vi tilbage eller fremme ved en, øh, en indvielse, som det ser ud nu, omkring 2033. Så altså, det, det er ikke lige morgen, at man kan komme nemmere øh, på tværs af Limfjorden, men, men vi ser se hen imod det. I vores levetid. Forhåbentlig. I hvert fald vores treets levetid. Jeg har en, øh, en nyhed med fra elbilsverdenen. Øhm, det er ikke en nyhed for tesla men det er en nyhed for alle de andre. Øhm, det er sådan, at øh, når man kører hen og skal oplade sin bil, jamen, så skal man enten finde en betalingsapp en, betalings øh, en brik, øh, ladebrik eller et betalingskort. Øhm, og der er kommet en, en ny teknologi, øh, eller i hvert fald en ny udbyder, Øh, som hedder AutoCharge, øh, og det betyder, at, øh, at man egentlig kan lave en, øh, en opsætning af sin bil, hvor man øh, giver bilens data til det her, det her tredjeparts app, øh, AutoCharge, hvor man øh, ligesom fortæller, at den bil, der har den identitet, jamen, den skal have mulighed for at autocharge. AutoCharge er sådan, at når man så kører hen til en given ladestander og skal lynlade, jamen så sætter man blot stikket i, og så identificerer standeren øh, bilen, og bilen dermed betalingskortet, og så bliver man så trukket det beløb, man nu øh, skal betale for den her øh, givende opladning. Så man skal grundlæggende ikke rode med noget som helst andet end at sætte stikket i, og så, køre resten så kører resten selv? Så resten selv, lige ja. præcis. Øhm, hvis vi kigger sådan på, på, øh, på nogle øh, Porsche Taycan og nogle Audi osv., Øh, jeg mener også at Mercedes har det i nogle af deres modeller. Øh, så er det sådan at at plug and charge, det er jo sådan noget andet. Plug-in and charge er ikke en tredjeparts -app, det er, hvad kan man sige, selve bilens hardware og, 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 og software, som egentlig er sat op på en måde sådan så at når man er ejer af den her specifikke bil, jamen så har man mulighed for at tilknytte sit kreditkort til bilen, og så kan man også i princippet gøre det samme. Øh, det er virkelig ret tæt på Tesla, hvis du øh, lader på en Tesla Supercharger. Lige præcis. Ja. Så ligesom de fleste Tesla er vant til, når de kører på Tesla Supercharger, men det, der kører de bare hen og putter stikket i, og så ved, øh, så ved man, eller så ved Tesla, hvad det er for en bil, der skal betale, og, og, og dermed også, hvilket kreditkort der skal, der skal krediteres. Og det er jo, det er jo dejligt, at, at der er flere, der kommer med på, på beatet, øh, og at man får den her mulighed for ligesom at gøre opladningen mere simpel. Øh, det... Det er ikke altid, det virker. Nej, jeg var med ude sammen med, Søren også for, at prøve det af her for et par, uger siden, eller for måneder siden, eller faktisk. Og der var, for det første er der nogle bilmærker, hvor det ikke virker, og så var der også en af udbyderne, hvor det var, at de sagde, at det var lige på vej, men det var sådan lige på kanten til det virkede, jeg tror det var øh, eller sådan noget. Mm. Og, og, men vi kunne ikke rigtig få det til at fungere endnu. Men, men de biler, som, hvor det var, vi ikke kunne få det til at fungere, det var dem fra folkevogn Mm. Altså, øh, det var en id4, vi kørte med øh, ret specifikt. Den, den kunne ikke øh, starte opladningen. Og angiveligt er det fordi, at den ligesom, øh, der er ligesom en kode for bilen. Mm. Og den, den kører ligesom med rullende koder. Så hver gang den, mm. den øh, kobler på, så identificerer den sig som en ny bil. Mm. Det kan den så finde ud af, når den er i plug-and-charge-universet, fordi det fungerer også med deres biler. Men det fungerer ikke, øh, når vi taler om autocharge desværre. Mm. Ikke som det er lige nu. Mm. Og der tænker jeg også lidt, at det er sådan nogle ting, der kan komme til at ændre sig over tid. Ja, formentlig. Altså, det er jo, det er jo, der er jo nok nogen, der har siddet og tænkt, at, at det er grundet sikkerhed, at bilen mm. den ligesom laver de her rullende koder. Øhm, og det, det skal de nok få, hvad kan man sige, knækket koden på, <laughs> hos, øh, hos de her tredjepartsudbydere. Det vi engang oplever med de her tredjepartsapps, det er, at, at bilen opfører sig måske en lille smule mærkeligt, hvis det er, at man kommer til at og give sin øh, bils data til en eller anden appudbyder, så skal man altså lige være opmærksom på, at de her appudbyder, de kan jo så ja, måske øh, spørge til bilens ladetilstand eller eller gøre nogle ting, som, som måske ikke oprindeligt er tiltænkt til det her køretøj, så der kan man måske komme ud for at bilen den bruger noget, noget energi, når den står parkeret eller et eller andet, fordi at der er hele tiden en kommunikation med en eller anden tredjeparts øh, app. Det skal man lige altså lige være opmærksom på. Så hvis bilen gør noget underligt, efter man har installeret en tredjepartsapp, eller givet sine oplysninger til en tredjepartsapp, så skal man altså lige være opmærksom på, det kan godt være det er derfor. En ting, som der også er sket her i den forgangne uge, det skete sådan faktisk øh, lige på, efter vi havde optaget podcast, og før vi fik udgivet den, tror jeg, øh, det var, at, øh, at Drive øh, skal man sige lukkede. Og hvad er Drive? Jamen Drive, det var en tjeneste, hvor det var, at man kunne lege biler på øh, ret, kort, ret kort periode. Altså sådan... 30 dages perioder faktisk. Ja. Eller længere for den her bil, men ned til 30 dage. Ned sådan. til 30 dage, ja. og så kunne man sådan forlænge det i perioder af 30 dage, som jeg forstod det op til et halvt år cirka. Og tanken var, at man kunne skifte bil afhængig af, hvilken bil man har lyst til at køre med i den sæson. I starten var det noget med, at om vinteren kan du køre SUV, og om sommeren kan du køre cabriolet. Mm. Det var ikke så mange, der gjorde det, men i det hele taget var der ikke så mange, der gjorde det. Så der har i været cirka 8.000 danskere igennem Bribes system, som er har været ejet af, af den, der hedder Semlergruppen Det er dem, der også importerer folkevogn, Audi, Skoda og Seat Cupra. De er en af de helt store importører herhjemme, og en af de helt store, skal man sige, bilkoncerner. Mm. Øh, og de har sat sig ret hårdt på det, fordi det har været ligesom del af den her øh, mobilitetstanke, hvor folk siger, at folk vil ikke eje længere. Nu vil de hellere have nogle andre løsninger til at have adgang til en bil. Men det viser sig, at de vil ikke, i hvert fald ikke lege det på den her måde. Mm. Øh, og vi har en, en kollega, som havde en bil øh, igennem det her system, og vedkommende fik faktisk øh, sådan med meget kort varsel, øh, nu bliver jeg faktisk i tvivl det var 14 dage eller tre uger, øh, bedt om at aflevere bilen tilbage lige pludselig. Og det var der, vi tænkte, at uh, der er et eller andet ula i mosen. Vi prøvede at undersøge det lidt. De sagde, at der sker ingenting. Alt er godt, sagde de øh, i Semnerland men det viser, at de var i gang med at, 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 lukke det ned på det tidspunkt. Ja, det har man også kunne, hvis man har fulgt med på, øh, han har sagt, de sociale medier og tilsvarende, at set andre, der har oplevet, altså i, i tiden op til det samme, at de lige pludselig fået at vide, du skal aflyde en bil, jeg vil lige vil sige nu, men lige om lidt i hvert fald. Ja, og så når før tiden, når det var sket, fordi en gang imellem har de gjort det, de har sagt. Den her bil, den skal bare sælges, den skal videre, fordi mm. nu, nu er din rigtige, og så har de en anden bil, de har købt ind, og så øh, kunne man vælge noget andet. Ja. Men når så man kom ind i appen, så var der ikke noget tilbage. Ja. Altså, så var alt udsolgt, så at sige. Så var der ikke nogen biler, man kunne vælge imellem. Og det var ligesom det, der triggered os lidt og tænkte, oh, der, måske var der noget her, men øh, ja. Det var der så også. Det var der så desværre <laughs> også, ja. ja. Jeg vil også sige, øh, når man har siddet og kigget på priserne, på at, at være med inde i det her univers så har det typisk kostet sådan cirka 1000 kroner mere om måneden i forhold til at lave en privatlæsningaftale. Øh, og det er klart, der binder man sig i en meget længere periode af mindst skal man sige, 12 måneder, øh, og, og, typisk op til, øh, skal man sige, ja, hvad er det, op til tre, år for de fleste aftaler, men der er også begyndt at komme flere på fire år. Mm, ja. øh, så øh, det, det, har selvfølgelig været en, en, helt anden model, men der har, altså, der har danskerne, tror jeg, bare lidt for nære til at sige, at vi betaler 1000 kroner mere om måneden for at have mere fleksibilitet. Da, der er det ikke rigtigt. Mm. Så øh, jeg er ikke så overrasket, må jeg sige. Hvad, hvad, tænker I? Ja, jeg er nok heller ikke nødvendig så altså, jeg, har også altid, jeg, jeg synes, konceptet har været charmerende, hvis man kan tage ellers at bruge ord. Men, men som du også siger, Carsten, det er ikke ligefrem med en billig løsning at have bil på. Øhm, og, og, derfor har for mig personligt i hvert fald altid været sådan død på det. Altså, mm. det. Så har jeg ikke kigget mere det, meget, det tænker jeg måske mange har haft det på samme måde. At man ikke kan se det er i hvert fald noget, der minder om en fornuftig pris, sådan sammenlignet med meget andet. Så det er måske ikke nødvendigvis der, man kigger over. Men mindre man har det der helt specifikke behov, og ikke nødvendigvis bekymrer sig så pokkers meget om, hvad det koster. Ja, det er klart. Hvis man har sådan et, et, et korttidsbehov, eller mellem to biler ja, eller af ja, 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 ja. den stil, eller har lige fået nyt job og får firmabil om tre måneder, så kunne man så lege en bil. Så det er mere en midlertidig løsning, end det er en permanent løsning. Ja, det er det. Og der giver det i hvert fald, eller har det i hvert fald givet mere mening. Mm. Jeg ved også godt, at der er nogen, som for eksempel vores førnævnte kollega, som jo har brugt har det som længe. permanent løsning i virkeligheden. Men øhm, ja. ja, det tror jeg ikke alle, der har gjort det på den måde, dem, der mm. har brugt det. Jeg ja, noget, jeg har hørt noget om nede i... Er der mange, der har spurgt til det i rådgivningen, og jeg har sagt, hvad med det her drive? Er det en løsning for mig, eller...? Nej, det, det, er et fortal. Ja. Altså, vi, vi, har også selv nævnt det som en mulighed for nogen, som måske står i en eller anden situation, hvor man har, har det her behov med, at min bils levering er blevet udskudt mm. eller et eller andet, ikke? Så, kunne man jo, så kunne man jo gøre det her, ikke? Men, men, der, er ikke rigtig, der er ikke rigtig efterspørgsel på det. Altså, folk vil hellere lige brugte biler og få at spare nogle penge, end at, Lise det, det er største det er det dyreste? Jeg tror det har været for dyrt det her. Altså det. Og der må man bare sige, at danskerne, de er nådesløse, hvad angår økonomi lige her. Yeah. Det, det er bare, det, hvad koster det? Hvad skal jeg betale yeah. på måned? Og så kigger de på det og siger det. Det hænger ikke sammen for mig. Mm. Men det kan det eventuelt gøre, hvis man nu vælger at købe en brugt bil. Mm. Så øh, lad os tale lidt om årets brugt bil 2024 den går simpelthen ikke over historien, som en af de bedste overgange, du har lavet, Karsten. Det gør den ikke. Nej, jeg beklager. Ja, ja, det, var lidt det var lidt ukreativt. Jeg beklager derude, kan jeg lytte Men vi skal tale om vores brugtbil, og det er helt klart et sted, hvor det er, at man kan få en billigere økonomi, end ved at gå ud og købe nyt. Første ejer eller første ejer og rå, har taget det værste af værditabet, og det gør så, at den samlede biløkonomi, den kommer til at være lavere, når man ser på, på brugte biler. Og det gør så også gennem det her finalefelt, hvor det er, at øh, hele tre af de fem biler, de faktisk er fuldt elektriske. og de sidste to findes i flere varianter, herunder også i som plug-in-hybrider. Det vil sige, at alle fem kandidater til titlen, dem kan man rent faktisk lade op mm. fra en øh, skal man sige, en hjemleder. Mm -hmm. Og øh, i, i en af varianterne i hvert fald, fordi der findes jo også henholdsvis benzin- og dieseludgaver af de andre, og det kommer vi til nu. Jeg tænker, at vi simpelthen... Øh, Måske lige kort kan tælle om, omkring selve koring og så bagefter, så tager vi dem fra 5 fra til et. Mm. Ja, så fortæl, hvad, hvad laver vi i juryen? Fordi vi er begge to med. Ja. Og Dennis er ikke med lige her. Nej. Jeg, jeg ved ingenting. Nej, jeg er altså, ude af klubben. Altså i juryen, der, øh, man kan sige, vi, vi har jo lidt en dobbeltrolle. Vi har en øh, en rolle, hvor vi ligesom skal forklare, hvad vi hvad vi finder på de her biler sådan af, af diverse fejl og så videre øh, så laver vi jo også en gennemgang øh, på vores øh, på vores testcenter, øh, hvor vi ligesom går bilerne igennem og, og ligesom viser hvad, hvad er de typiske svagheder øh, eller fejl eller oplevelser kunderne øh, og medlemmerne har med de her biler. Og så og, øh, og det finale det er ikke den der pulje, jeg ved ikke hvor mange biler man der er, men nej nej nej. Det her det er når, når man har fundet de fem finalebiler, ja. jamen, så, så er det at de fem finalebiler så bliver taget ind, og så gennemgår vi dem for at ligesom, se hvad øh, hvordan ser det egentlig ud. Mm. Øhm, og i, øh, i år har det været sådan lidt specielt, fordi øh, tre af bilerne er jo næsten den samme det er jo samme platform, det står til set samme batterier, det er altså det er jo copy paste med med en anden farve på <laughs> og et andet udtryk. Det vil um, sige de tekniske fejl på de tre biler er nærmest de samme. Ja, lige præcis. Men men, altså, men det er jo ikke fordi det det er dårlige biler de, at de er blevet hvad kan man sige valgt ind i finalfeltet, men det er bare det, det er lidt unormalt at at det ser sådan ud, men det er jo altså man kan sige, smart af folkevogn, af folkevognsgruppen, at de har, hvad kan man sige, forskellige ting på lager øh, til forskellige, nogle nogen kan godt lide øh, tribals og tatoveringer, skulle jeg til at sige, og mm. andre kan godt lide øh, stort bagagerum og paraply i, øh, i dør dørsiden, øh, og så er der også nogen, der kan i en 4 af <laughs> <laughs> en eller anden årsag ja. <laughs> vi, vi, vi har den her bil hvilken indpakning vil du gerne have lige præcis ja. der, der kunne også altså man kan sige vi Audi Q4 e-tron kunne i princippet også have været med helt Æh, klart Så, øhm, og, og, og snart og Cooper Tavaskan kommer øh, med samme platform også lige præcis og ja. i det postkul også, cool også hvis vi upload skuld skal øh, ja ja lige præcis ja. Ford Så. Explorer Nå skal vi fortsætte ja. her <laughs> men, men altså men det er det, vi gør. Altså, vi ligesom, øh, klæder juryen på, inden øh, de sidste stemmer skal sættes. Jamen, hvordan ser det egentlig ud med vores erfaringer øh, og vores medlemmers erfaringer? Ikke mindst, fordi uden vores medlemmers oplevelser, så, øh, så er vi, altså, FDM er jo, hvad kan man sige, vi bliver jo styrket af vores medlemmer øh, med alle de oplysninger og alle de oplevelser, som de har øh, det er jo ikke sådan, når Carsten når eller jeg, vi tester en bil, jamen, så ved vi alt om bilen. Det er jo på baggrund af alle de data vi får fra vores medlemmer og deres oplevelser på bilerne. Jamen, så samler vi sammen og og ligesom prøver at, at finde ud af hvordan øh, hvordan er den generelle oplevelse af, af de her biler? Fordi du kan godt have en enkel bil der, der har et problem, men det er jo ikke sikkert at det hele serien, der der er dårligt. Mm. Øhm, så så vi gennemgår bilerne og så øh, og så øh, får jurien lidt og at stemme på, ud fra de erfaringer, vi har. Og efter deres egne, hvad kan man sige, indtryk af bilerne. Fordi vi er jo også ude og køre i bilerne for ligesom at se, hvad, hvordan synes vi, at bilerne opfører sig osv. Og, og der har man jo hver især som, som enkeltstående jurymedlem, der har man jo, ja, hver især sin smag og temperament osv. Og ja, altså jeg synes, i, i år... Ja. Det, det, det var meget nye biler, der var med i år. Mm. Jeg tror også, vi talte om det, da vi talte om finalefeltet sin tid øh, for, for et par uger siden. Øh, eller en måned siden, er det vel. Øh, og, og Jeg var lidt overrasket over, at, at, at de var så nye alle sammen. Mm. Øh, ja, de er lidt nye og lidt dyre, ikke? Altså, jo, altså jeg havde virkelig savnet, og det talt, tror jeg, vi har talt meget om altså, det mm. med en, en, en folkbron op, ser jeg som værende lige pt. det bedste bilkøb i øjeblikket på brugbilmarkedet. Ja. Øh, og, og den er øh, vi to enige om at spotte. <laughs> yeah, yeah. Men det kan, det kan jeg lytte det kan du tage med videre Hvis du går overveje noget, der er ekstremt billigt at, at eje i hverdagen øh, Kig den vej, det er virkelig en så, bil Som et alternativ til drive, ikke? for eksempel, ja, ja. ja. Og, og, og hvordan er det der, jeg kan rigtig huske det øh, Udvælgelsen af, ja det bliver så virkelig også finalefældet I første omgang, eller Puljen til vores brugbil Er det, den skal være høj, så mange år gammel Eller den skal være den mest øh, solgte brugbil Hvordan er det man, altså, hvad er kriterierne sådan øh, til at starte, med, hvis ja, til at starte med gør vi det, at vi kigger på øh, de biler, som blev solgt øh, året før, altså i 2023 i det her mm. tilfælde. Ja. Og så ser man på de 125 mest solgte modeller. Mm. Øh, og så skal bilerne være mm, tre år eller ældre på okay. det tidspunkt, hvor det er, at, altså, for at de kan nomineres. Ja. Og det vil sige, at det tæller med 2021 årgangen. Og det er derfor, at de her biler kommer med, fordi mange af dem kom i 2021. Mm. Øh, og, og det betyder også, at man tænker lidt, at ah, okay, altså de er fra 1920 og 21 ja, alle bilerne, så de, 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 er sådan lige, ja. kom, de er lige kvalificerede til at være med her. Ja? Ja. Øh, jeg havde i hvert fald nomineret flere biler, som var ældre end det. Ja. Øh, Ja, det har, jeg tænker også, også det, at biler må godt få lidt alder på, så de får lidt større værditab, før de kommer ud på, altså for at blive betragtet mm. som brugt du virkelig får en besparelse, ikke? Øhm, ja, men man må anerkende, det, der, der er jo 18, øh, skal man sige, stemmer i alt. Den ene af dem, det er stemmerne, det er en, sådan en, online afstemning, som bilbasen kører. De 17 andre, det er enten biljournalister som jeg selv, eller brugt ligesom jeg så. Øh, og, og det vil sige det er de 17 mennesker som der er med til ligesom, at stemme mm. med sådan en stemme på fem biler og så finder man et finalefelt der er det bare de fem der har fået flest mm. stemmer eller i alt. Ja. så øh, ja og når vi så kommer til, til det her finalefelt jamen, så har, øh, så skal man jo så sætte en første, anden og en tredje plads øh. og det rammer hårdt synes jeg mm. især hvis man er nummer fem Ja, det må man sige. Fordi sidste år var der vist en, der fik 15 point, men der er en, der har fået færre i år, og der bliver delt øh, 540 point ud i alt, bare for at sige det. Så det, øh, det, det er nådesløst, det, det er, er nøjagtigt ligesom i Lodigambri, hvor øh, øh, de, dem i toppen får øh, været i point fra øh, seerne, og øh, ja. også i år øh, i bunden fik øh, Storbritannien 0. Fik de nul? Ja. Bare sådan lige for at perspektivere det. <laughs> Nå, men Storbritannien i det her tilfælde, det er så Ford Kuga, <laughs> hvis Præcis. vi skal ud i det. Fem point til Ford Kuga. Det var også en bil, jeg hverken havde nomineret eller gav en første, anden eller tredje plads for den sags skyld. Ja, det er en bil, som har været billig, i mange år det er en af de mest solgte plug-in-både i Danmark overhovedet. Den mm. findes jo i øvrigt også, både som hybrid, øh, som, som benzinbil, øh, og så også som øh, dieselbil. Øh, der er ikke solgt særlig mange af dem. De er stort set umulige at finde. I realiteten er den her bil en plug in Og, mm. og øh, man kan få den i dag til øh, selv for nyere til ret fornuftige priser. Der er lige kommet en efter den faktisk. Mm. Og øh, der er prisen stedet en lille smule, men lad os se, om ikke der kommer noget kampagne snart. De plejer at være ret gode til at, at sælge den eneste bil, de rent faktisk sælger hos Ford. <laughs> Så øh, ja. jamen, det, det, det er virkelig nærmest en, et, et, et bilsmærke, ligesom dengang de havde Ford T. Ikke? Mm, ja. Så det hedder Ford Kuga i Danmark i hvert fald. Mm. Det er en stor rummelig bil, familiebil, fornuftig, men den er bare ikke nogen stjerne i mit univers. Nej, altså det er jo ikke, det er jo ikke fordi den er teknisk dårlig. Altså, det er jo ikke, fordi vi, vi bliver lagt ned med henvendelser på på ja, al den teknik, som, som den nu bærer rundt på, den her bil. Ja, der var noget i starten, var det, det første halvår efter den kom på markedet, der var noget, skal vi kalde det bøvl med batteriet? Ja. Jeg tror, det er en milde formulering, ja. men det er mit indtryk, at det er blevet fixet. Ja, altså de her biler, de havde en hård fødsel. Der var nogle batterier, som ikke måtte lades op. Der var nogle, mm. noget usikkerhed omkring batteriet, og det kunne godt være, at det var lidt det samme, som som Hyundai også havde med noget kontaminering af nogle battericeller. Så man måtte ikke lade bilerne op, man skulle øh, køre i dem, indtil man fik en ny batteripakke. Og det er jo så blevet fikset, kan man sige. Ja. Øhm, det er en god at tjekke, hvis man får nogle af de tidlige overgange, man går og kigger på dem brugt, lige at se efter, er batteriet blevet skiftet. Det kan være en importbil, hvor det er, at der er en ejer, som ikke har været opmærksom på det. Ja, altså man kan sige, det, det burde i hvert fald være skiftet. Ellers ja. så tag dit stelnummer og gå ind på Fords hjemmeside. Der kan man faktisk også se, om der er nogle åbne kampagner på, på en bil. Det kan man eventuelt gøre. Mm men ellers altså ikke, ikke, ikke en dårlig bil, generelt vil jeg sige. Det, det, når man ser på de øvrige point, så synes jeg, det er unfair, at har fået fem, mm. hvis jeg skal være ærlig. Jeg synes, den, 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 har, den er mere værd end fem point ud af 540. Ja. Men den er heller ikke den, der skal vinde. Nej. Og, det, og det... Men det er jo så også stadig den femte bedste brugte bil, hvis vi sådan skal tage det. Perspektiv på det. Ja, du siger ud, ud af et eller andet ja, øh, 2.000 forskellige modeller ja, eller hvad præcis, nu er det 3.000 modeller, hvis man kigger lidt over tid. Nej, ja, helt dårligt er det altså ikke. Ej. Og så øh, på øh, fjerde pladsen så øh, var det jo øh, ID4, som øh, som jo er en hmm. helt anden bil end alle de andre i i, <laughs> i, <laughs> i klassen. Ej, det der der er åbenbart nogen, der der stemmer lidt med også med med øjnene øh, kan jeg forestille mig og også oplevelsen. Øhm, den her bil er jo, ligesom de andre biler, Kubra øh, Born og Enyaq, den er jo ikke forskellig på, på, på den måde, at at drivlinjerne er forskellige. Mm. Men indretningen er jo forskellig. Øh, knapperne er forskellige. Skærmen er forskellige. Øh, den måde, bilen betjenes på, øh, fartpilot og så videre, haptiske knapper, alle de her ting, det, det varierer. Øh, og der tror jeg, at, øh, at folkevognen, at det er i hvert fald min egen... Øh, oplevelse, der, der synes jeg ikke, at de er de bedste. Nu er det lang tid siden, vi har givet stemmerne. Ja, ja. Kan du huske, om du har givet den en point? Jeg gav den ikke på... Jo, jeg gav den en point, men, men den, det, det var ikke den bedste. Nej, det var ikke nummer et, men Nej. var det nummer to eller tre? Jeg mener, det var nummer tre på min liste her. Ja. Yes. Ja. Jeg havde den øh, som nummer to på min liste. Øh, jeg synes faktisk, det er en virkelig god bil. Men jeg kan godt se, at de andre, de ligesom øh, er gået en anden retning, eftersom det ikke er den, der har <laughs> vundet, eller er blevet nummer to, for den sags skyld men jeg synes man får virkelig meget af bil for pengene. Ja. Øh, den var også billig øh, da den var ny i forhold til konkurrenterne øh, og og stadigvæk når man ser på brugtbilmarkedet, er den stadig også en en ret billig bil mm. men, men det kan vi ikke sparker det ind af finalefeltet der er med også den mindst elegante bil at se på ja det går jeg bare ikke op i nej nej men det kan jeg derfor okay. jeg siger det <laughs> Det, det er meget forskelligt, tror jeg, det med designet, fordi at der er nogen, der simpelthen synes, at det 4 er den første bil nogensinde. Altså, jeg tror, det er, sådan, den, det er en bil, der skiller vandene mere, end det plejer at være fra en folkevogn. Det er nok rigtigt. Uh, hvis du tager en Golf, så vil alle folk sige, at den er lidt kedelig, men de vil alle sammen også sige, at den har et design, der holder mm. over tid. Og ja, det bliver meget spændende at se, hvordan folkevogn kommer til ligesom at, at, at gå med den her bølge. Mm. Nu kan man se, da vi talte om biludstilling i Beijing for nylig. Autochina China, at, at derud der viste en ny konceptbil, som viser en helt anden vej. Mm. Og øh, det kunne godt tyde på, at de måske fortrød lidt den retning, det gik. Og man kan også sige, at den i det to konceptbil, vi har set, den går også i en helt, helt anden mm. retning. Altså faktisk en tredje retning, for, mm. for, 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 det bliver ja, forvirrende. Ja, måske går den i lidt tilbage, men, men i hvert fald ja. en retning, end de uh, i ID-biler. når jeg tænker på, hvis du tager ID-bilen, og så 2, øh, to, tre og fire, og så til to det er en stor forskel. Ja. Men så den, de viste ude i Kina, den, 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 altså ja, ja, de, det, de tre det. retninger er forskellige synes ja, jeg det er rigtigt. Øh, ja ja nå men 80 point øh, fik en i de fire men med fem point mere øh, afgørende ja. hvis man vil være i top 3 ja scorede Octavia ja scorede Octavia det Hvad tænker du der ja, ja så Jamen Dansker darling det er en ganske glimrende bil øh, det som øh, det som vi også talte om det var at at den her bil er måske lidt øh, den er jo blevet straffet lidt øh, i forhold til de her afgifter, så der er jo ikke blevet solgt så mange af dem, og den er jo kommet i, i en tids, tidsperiode, hvor at nu begynder det hele at blive lidt elektrisk, og så får den det altså lidt svært, fordi den skal jo kæmpe netop med en IT4, netop med en Skoda Enyaq, en Q4 osv. Og for at tage Ford Kugan, øh, den er jo også med i, i det samme segment, så... Mm. Øh, og det er ikke alle, der, der har behov for en, en stationcar. Der er rigtig, rigtig mange, øh, især den ældre del af befolkningen, som også har pengene, jamen de vil gerne have en SUV, og det er jo der, hvor Kugaen ligesom har vundet rigtig mange hjerter. Ikke? Ja. Øh, og, og i forhold til afgifter og så videre, har det jo været billigt, øh, fordi at de har haft de her batterier, øh, og så, så har man kunnet spare lidt på afgiften. Så jeg synes... Sådan, hvis vi kigger på Octavia, en ganske gedigen bil, øh, velkørende og også en super indretning. Altså, jeg kan rigtig godt lide den her bil, men, øh, men den er op mod svært felt. I 2021, der kostede in hybriden 320.000 kroner, bare mm. for at sætte en, en pris på den. Og det er jo egentlig sådan en nogenlunde fornuftig bil, jeg skal man sige, til pengene. Mm. Øh, og, og, og det er vel at mærke i en Stationcar-udgave. Men den havde også det her infotainmentsystem, som man også kan se i ID-modellerne, og også er i Golf 8, mm. som jo også har været pladet lidt af problemer mm. øh, fra start af, også med skærmen, der går ud og sådan nogle ting. Mm. Det virker som om, at de der allerførste generationer af det her nye kabinedesign, det ikke rigtig fungeret helt så godt for Folkevognen i hvert fald. Nej. Det er også drillet i det tre-ejende i hvert fald, det er det, ja. vi. Og til dels også i det fire-ejende faktisk ja. også. Ja. Ja. Så jeg tænker også lidt, det er, sådan, det er nok også nogle af de ting, som har holdt folk fra at skifte til den, øh, fordi det har været et meget sådan traditionelt valg at gå mm. Octavia-vejen. Altså, der er til synes været den øh, endnu mere kedelig golf. <laughs> i mm. kabinen i hvert fald, øh, hvor du også har fået altså, en ret god bil for pengene, og med god plads også, ikke? Mm. Så jeg vil sige, det er stadigvæk, øh, der er store bagagerum, og, og bilpladsen på bagsædet kan være rigtig interessant, interessant for familier med, med to børn især. Mm. Øh, men jeg, jeg synes faktisk også, at designet er vellykket. Jeg synes, det er en flot bil. Jamen, den har også lidt mm. det med de klassiske mm. linjer stadigvæk, ja. ikke? Mm. Jeg havde den, jeg havde den med i min min top tre, men men den kom heller ikke helt op i top hos mig. Nej. Så har vi jo så andenpladsen. pladsen. Øh, det er på såvel måde i. noget helt andet. Ja, og det er Kubra Born, hvor at øh, at man igen er over i samme platform som i det fire Skoda osv. og så videre og så videre. Øh, og den tror jeg bare at jamen, folk synes den er fed. Altså den er ja. den er anderledes, den er sporty, den er øh, den lille sådan fræk lille bror, ikke? Mm. Øh, og, og det er også en populær bil, altså de har solgt relativt mange af dem. Ja. Og det og jeg synes jeg synes også det er en en, en, en fed bil, og også i forhold til den søstermodel i de træerne, der kommer vi igen tilbage til at, at design er jo subjektivt, men, men jeg tror at en Cooper Born eller med mere ynde end en i de træer mm. kommer til øh, og kabinen var jo allerede fra starten af Der var den jo lækre indrettet Inden i det træer Så, Og hvis ikke man vil have den store SUV Altså jeg er efterhånden træt af At se på de der kæmpe store biler altså elbiler skal hele tiden være kæmpe store ikke? jeg har lige kørt i en, en ev her i weekenden, holdt op en stor bil finder du næsten heller ikke større? nej, øhm, men, men altså af altså, samme år synes jeg, synes jeg også den er lidt af out of context det her, men ja. jeg synes også den er helt forfærdelig, jeg synes, ja. det, bliver, det bliver for meget er et alt for du meget. kan ikke parkere nogen nej, steder, du ja. kan ikke komme rundt nej. Øh, jeg, synes, jeg synes det er en fed bil, jeg anerkender fuldstændig ja. den Europa. Den. hvis man var på månen, færdig ja. men, den men den er bare i USA altså, er det godt nok ja, USA er også færdig, <laughs> også, også færdig plads, pladsforhold og så videre, det er super fantastisk men det, det, bliver lidt for meget. Altså, det, er ligesom, det er ligesom den, der har taget for meget make op på til et toiletbesøg. Ikke? Altså, det behøver ikke <laughs> at være så voldsomt. Uh, det, altså, lad være med at gøre for meget ud af det. <laughs> det kunne også godt være, at det ramte Cooper Born lidt, det der med for meget make op på. For nogen i hvert fald. Ikke? For nogen kunne ja, det jo godt be, være... En, især de en deal. her farver, de kører på fælge. Ja, og det og kabiner, kan jo sagt, ting, lige præcis, Det kan jo også være en dealbreaker. breaker uh, og lige i forhold til det her med, med farver på fælge og så videre, det, det kommer vi lige lidt tilbage til lidt senere. Øh, men, men jeg synes, den har en velfortjent øh, anden plads øh, Det er en, en, en lidt mindre bil øh, Fed teknik, kører super godt Hvor, hvor meget skal vi vinde det? Ja, jamen, øh, nu skal du jo præsentere vinderen men jeg tænkte på, at du, talt, du noget med farven på fældene Ja, ah. nu skal du præsentere vinderen Nå, okay, <laughs> jamen, øh, jamen så forsøger vi det ja. øh, Jamen, øh, vinderen det er så øh, Skolenja, Den fik øh, 200 point der var 170 point til Cobra Born, så der var 30 points forskel. Mm. De to stak af med stort set det hele. Mm. Der er ikke nogen tvivl om, at det er dem, der var de mest populære modeller. Mm. Og man kan sige, generelt set nu fik I de 4 så kun 80 point. Men der er ikke nogen tvivl om, at jeg skal sige, den her fagjord, der består af både eksperter og øh, de bakker rigtig meget op omkring den platform, der er lavet fra Folkevognens side af det til Elvira. Mm -hmm. øh, det, og i det, øvrigt det folkevognsprodukter i det hele taget 4 af 5 af det <laughs> ja og så skulle der så også fra ja, samme koncern ja. øh, men, men jeg tror også at øh, og jeg vil sige jeg gik også selv i retning af indlægten. jeg synes da den kom frem var det en fed bil jeg kunne bedre lide den end øh, øh, folkevognen men dengang var den jo bare sådan, var det 40.000 kroner dyre i indkøb ikke? Mm. Øh, og så er det altid lidt med udstyr frem og tilbage men mm. den, var, den var i hvert fald minimum 20-30.000 kroner dyre end en folkevogn og så vil mm. jeg bare sige det var den ikke værd synes mm. jeg men når det nu er, at vi ser på brugbilmarkedet, og prisforskellen er sådan noget 5-10.000, for den er stadig dyre. Mm -hmm. <laughs> det er stadig dyre at købe skoter, end købe ja. Det er sjovt nok. Men der synes jeg, det giver mere mening. Og så vil jeg nok tage springet der. Det er en lidt besværlig bil at købe, synes jeg. Forstået på den måde, at der var meget udstyr, som blev valgt som enkeltudstyrsdele, i hvert fald i Danmark, men også fordi rigtig mange biler er importbiler så skal man virkelig se sig for, når man skal mm. ud og købe sådan en bil. Ja. Så det er noget med at sige, jamen, hvad for noget udstyr vil du gerne have? Jeg synes for eksempel, Adaptive Farplot er virkelig aflastende at køre med. Jeg kan virkelig godt lide deres forlygter. Mm. ja, ja det er du også meget glad ved. Ja, lige præcis. De, er både, de har et virkelig behageligt lys, men de har også en rigtig god adaptiv funktion, hvor de ligesom, som man ikke kører med langt lys på en landevej, uden at blande de modkørende. Mm. Også på motorvej, hvis man har lyst til det. Mm. Der fungerer det faktisk også, uden at folk de, øh, bliver generet og ligesom giver et langt lys. Så det er sådan en ting, som jeg synes, hvor bilen virkelig adskiller sig fra konkurrenterne, når man vælger den her form for udstyr. Men det er mm. bare ikke standard. <laughs> no, no, no. Æ, og, og, det vil sige, det kan være lidt forskelligt, hvordan de enkelte biler de er konfigureret. Så man skal virkelig se sig for, når man handler den her bil. Men mm. den er lidt større i kabinen end i det 4. Den har, synes jeg, også lidt lækre materialvalg i, i, stedet for det 4. Helt enig. Og så er bagagerummet også lige en spids større. Mm. Det er nok ikke det, der kommer til at afgøre det, men det er jo sådan noget 15-20 liter. Mm. Og for mig der er hele den her brugsoplevelse, altså med knapperne og betjeningen og så videre, den er markant bedre synes jeg i det i det fire. Og det er derfor at altså for, jeg jeg er sådan set ligeglad hvad hvad, hvad, hvad jeg kører i øh, men skulle jeg vælge mm. øh, så vil jeg vælge på baggrund af hvad kan man sige øh, øh, hvad hedder sådan noget brugervenligheden. Jeg synes den er mere brugervenlig. Det er lidt sjovt, ikke? Fordi at, altså, de her, øh, folk går de her sådan, touchbaserede knapper med haptisk feedback og sådan noget, mm. og det fungerer ikke rigtigt. Og deres mm. nye direktør har også sagt, at vi skal tilbage til øh, gammeldags ret, med sådan, hvor man kan mærke, knappen bevæger sig, fordi at ellers er det svært at finde rundt rent taktil. sådan, mm. Med, altså, du ved, når du sætter fingeren på rettet, så kan det være lidt svært at finde ud af, hvor du er henne. Mm. Ja. og foruden at du er en vis risiko, for, for det har jeg jo selv oplevet, når jeg prøvede at køre de her biler, hvor du, siger, du, du skal svinge rundt om hjørnet, så kommer du til at snitte en af knapperne, når du, mm. når du flytter ja. hænderne rundt på rattet. er også rod. Ja, ja der, der, der skal ligesom være lidt mere øh, action til for ja, at ja. lave en, øh, en ændring. Ja. Jeg har dog oplevet andre øh, øh, biler. Jeg tror, det var Hyundai... Hvor det var, at de havde sådan nogle knapper til at tage opkald og lægge den på nede mm. i bunden af den uh, rette E. Så hvad, hvis du sådan lige flyttede håndstillingen, så kunne du godt sætte det bare på, <laughs> hvis du kørt. Så det er ikke den eneste bil, der er sket for. Nå, okay. Men øh, jeg synes faktisk, den er ja. super godt, den her bil. Men. Øh, ja. men altså nu, når vi snakker om udstyr og så videre, så kommer vi tilbage til de her fælge og farver. Mm. Nå, det er der, ja. det kom. Ja, fordi jeg synes faktisk, den fedeste af enjak er noget, der hedder en Enyaq Founders Edition. Jeg ved ikke, om I har set sådan en før. Ikke så kan I lige sidde du, du og, og google så I kan I lige sidde og google øhm, men det er sådan en øh, jeg ved ikke hvor mange der er lavet men det er sådan en limiteret øh, limiteret antal og jeg har set nogen. Den er mega fed. Jeg kan godt se på billederne, at de har været over i Kubras Lager. Ja, lige præcis. Ja. 1895 står der, ja. i hvert fald i en annonce. Lige præcis. Og jeg kan huske at en gang, jeg skulle ombord på færgen, og så kom der sådan en enjak, og så tænkte jeg, at det er jo bare en enjak. Men den så helt anderledes ud. Altså, der var nogle, nogle detaljer på fælge og så videre. Altså, jeg synes, den var mega fed. Dem er der altså ikke mange af. Jeg kan se den i hvert fald kunne fås med kopper øh, sidespejle og øh, kopper. Øh, ja, øh, ikke hele fælgen, men, men detaljer på ja, fælgen af ja, ja. La kuber. Ja, de ja. har de har skarret, skarret lidt ud. Jamen, man øh, og, og det var derfor at den ligesom passede ind mm. til til det med med Kubra, ikke? Ja. Øhm, Men jeg mener ikke, at, jeg jeg ved ikke om der nogensinde er kommet nogen øh, af den model her hjemme til. Jeg ved i hvert fald at det har været meget få øh, antal altså og ikke for det her skal blive til den helt store øh, bilbasen univers, men der står der en, i hvert fald seks stykker hjemme ja, i øjeblikket, okay. som er parallelt importeret. De gør ja. også med den der crystal face, som er sådan et. Jeg har altid oh. synes at at fronten på deres biler har været sådan. Øh, Normalt er den sådan stor, altså den er virkelig stor, den der såkaldte nyre, øh, eller ja. kølergrillen, øh, som jo ikke er en kølergrill, ja. som jo bare er lukket af på Jeg var, jeg var lige ved at sige tandsættet, for det ligner det lidt. Men. Ja, det, det, det ligner sådan en brace, hvad hedder Tandbøjle. Tandbøjle, ja lige præcis. Men når det så er slukket, så er det ikke helt så slemt, som når der er lys i. <laughs> og, og så synes jeg faktisk, det ser pænere ud, end, øh, end hvis man bare den der, der bare er helt sort. Det synes mm. jeg fylder lidt meget, men det er jo sådan et design. Jeg burde ikke gå op i det. Jeg var det ja. sådan det var? Jo, det ja. synes jeg bestemt du sagde at du ikke gjorde. <laughs> men jeg synes også, når man ser på priserne, det, altså det, lige de biler, de står i hvert fald ikke så billigt øh, til salg. Jeg tror ikke øh, det er dem man skal gå efter. Og, og, jeg, og jeg synes også at den på en måde er den lidt svært, fordi der er lige kommet en teknisk opdatering af, af både Skodaen og i de firen, hvor der er de øvrigt. nu fra nu af koster det samme. Mm. <laughs> har de fundet at der er en lille smule forskel på udstyret, men men det er stort set identisk. Så jeg vil sige, når man kigger på dem brugt, kig lige på, hvad de nye koster, og så se, får jeg det mere fra bilen. Mm. Fordi det, det er sådan en, hvor det er, at prisen skal virkelig være skarp, før det, det giver mening. Det skal være de ældste, og prisen skal være sådan lige mellem 200 og måske 250.000, før den rigtig giver mening. Ikke? Mm. Måske lidt mere, hvis man tager versioner med lidt større batteri. Mm. Skal vi lige løbe igennem batterierne? Ja, så bare lige kort. Ja, altså de har jo øh, tre batteripakker. Øh, og jeg, jeg kan ikke helt huske, men de allermindste er ikke en oprindelig dansk model. Jeg har jeg troede faktisk ikke, det var det, og så har jeg været tilbage og researchet, og fundet ud af, at øh, de har i hvert fald til pressen fortalt, at de var der. Jeg okay. synes bare ikke, jeg har set så mange af dem, okay. men, men den blev præsenteret på prislisten. Ja. Det, det er den, der hedder 50. 50, 50. Ja. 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 Og 50 er jo 52, 52 kWh. Ja. Så er der en model, der hedder 60, som er 58 kWh og så er der en model, der hedder 80, som er 77 kWh. Mm. Ja. Øhm, og der skal man jo finde ud af, hvad, hvad har man har af behov, øh, og ligesom vælge ud fra det. Øh, og der skal man selvfølgelig også kigge på prisen, og se, jamen, hvad, hvad, hvad er prisen? Hvad er mere prisen for den med den store batteripakke? Øh, for det kan også blive for småt. Øh, man skal passe på med at og, og, og gøre et køb alene på... på på baggrund af prisen, fordi man kan måske godt blive lokket lidt, af prisen er billige og så videre, og så bliver rækkevidden måske for kort, og så bliver man altså ked af sin bil. Det er lidt sjovt, ikke? Fordi i de fire findes jo også med to batterier. Den har jo bare kun det mindste og det største. Mm. Den har ikke den, der hedder 58, eller den, som Skoda kalder 60. Ja. Og jeg synes egentlig, at det er sådan et sted, hvor man, man finder sådan en rimelig sweet spot, hvis der man har brug for en god familiebil, men ikke kørt lange ture. Mm du kan jo godt køre en lang tur en gang imellem. Mm. Det er jo ikke et problem. Vi har haft sådan en, en scooter 60'er med op til Norge. Man kommer også frem, men mm. altså man skal, <laughs> man skal lade lidt flere gange, ja. end, end man skal i divisioner med det store batteri. Så det er klart, at hvis man kører meget, så skal man undgå at gå efter de store batterier. Der får du en motorvejsrækkevidde på mellem 350 og 400 km afhængig af temperatur. Men man kan godt nøjes med den, der hedder 60, vil jeg sige, mm. i, i hverdagen. Ja. Så er der også det, at den findes både som kopierer og SUV. Ja. Og øh, der er jeg jo helt klart SUV-mand man kan så sige, at den anden er måske nærmere en kupé-SUV end en ren SUV. Uh, ja, Undskyld, ja. den er ja. en kopé, suv og ikke bare en kupé, ja, <laughs> det er sådan, det var. Ja. Ja. Og en af de mindst vellykkede kopi suver synes jeg. Jeg synes ikke, den er. Jeg er ikke fan. Nej, jeg, jeg kan også bedre lide den traditionelle, Ja, enig. Øh. Den mister også lige øh, vinduesvæskeren på bagruden. ja til gengæld får den glastag altid, ikke, jo, var ikke sådan? Ja. Glastag altid, fordi at ellers så der ikke så meget lofthøjde på bagsæderen. <laughs> ja. Men det gør så, at den har rent faktisk rimelig god plads, fordi ja. at den jo netop altid er glastag. Så ja. og det går jo helt tilbage. Så, ja. så det, det er en, på den måde en god løsning. Ja. Men jeg vil nok uh, kigge kig SUV vejen ja. i hvert fald hvis det er mig. Men øh, skal vi prøve at snakke lidt teknik på på indjacken? Ja det synes jeg. Øhm, og øh, Kubra, og øh. Ja det er præcis det er, <laughs> det er, det er jo same, same, same kan man sige. Det jeg synes man skal være opmærksom på er det her med at der er en del parallel importeret biler så udstyret jeg talte sågar med en i grov. Han havde fundet en med alt i udstyr stort set alle krydser, der kunne sættes uden dog uden varmepump. Mm. Så så find ud af om det er noget for dig og om det er det udstyr du du har behov for. Man skal lige være opmærksom på, at øh, det kan jo godt være på et tidspunkt, at der sker noget med den her batteripakke. Og det kan også være, at det sker, efter man øh, ikke længere har garanti og fabriksgaranti på batteripakken. Og der er det så smart, at, øh, at man på den her type af platform, der har man faktisk mulighed for at, at tage batteripakken ned og reparere i batteripakken. Så det er muligt at, at udskifte enkelte moduler. Og det er ikke noget, som er en hvad kan man sige, en øh, ikke anerkendt reparationsmetode. Det er noget, fabrikken selv gør. Øh, der er jo nogle fabrikker, der slet ikke vil have, at man rør ved deres batteripakker, og så har eftermarkedet forsøgt ligesom at finde nogle mm. muligheder. Men her, der er det faktisk en fabriksløsning, at man kan gå ind og reparere på, på, på batteripakken på modulbasis. Og det bør jo alt andet lige gøre det billigere at reparere. Lige præcis. Øh, det, det bliver ikke gratis, men, men, mm. men, men billigere og også bedre for miljøet. Øh, Udover det, så er, så er de her biler udstyret med trumlebremser på bag, baghjulene, og det gør, at de, de problemer, som vi oplever med elektriske biler, rust på bremser, de er ikke så tilbøjelige til mm. at, at få rust på bagbremserne, fordi at de er mere lukkede inden. Mm. Øhm, det ser måske ikke så kønt ud, men, men øh, det skal også bare fungere, kan man sige. Og ellers så øh, skal man som sagt være opmærksom på, at, øh, at øh, hjul til sådan nogle biler her, de er ikke helt billige at købe. Øh, så hvis du skal have nogle, en, nogle, komplette hjul, så, så, så koster det altså nogle penge. Øh, jeg mener, at have hørt 12-13.000 op efter, er ikke usædvanligt for... Synes, nok er 19.000, hvis du køber dem hos forældrene. Ja, lige præcis. Så, øh Det synes jeg snakker sig gældende ved mange, især af de større elbiler, fordi de er oppe i så større dimension, store dimensioner, at øh, ja, de der 18 19, det er ikke usædvanligt. Helt rigtigt, ligesom det, det TPMS-sensorer og ja, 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 andre præcis. ting der ja, også kommer ja, over ja, ja, i det. er ret dyrt at købe ja. originalfælle. Ja. Øhm, og ellers så øhm, så synes jeg faktisk at øh, at det er en en god gadinbil, øh, og så skal man lige være opmærksom på med med, med den nye faceliftede model ikke? fordi hvis man er typen der godt kan lide det sidste nye, jamen så skal man lige være vågen. Ja, for den får nemlig også lidt øh, bedre hardware, det vil sige, at den er lidt hurtigere på processoren, og det vil sige, at den er... Øh, nogle af de andre kan godt være lidt langsomme til at skifte til bagkamera, mm. eller nogle gange har de der lidt blackouts, men øh, ja, software, der også løst mange af de problemer, der har været, men der er ikke nogen tvivl om, at ja, de nye biler, de, de er bare lidt hurtigere. Ja, ja lige præcis. Og så skulle de også have mulighed for at forvarme batteriet i, ja. i den nye model, og, og navigationssystemet kan ligesom forudse lidt bedre i forhold til, hvad man lander med strøm og så videre. Ja. Så, men altså... Før vi lukker den helt af, ja, så mm -hmm. kan du bare lige bruge et år eller måske 25 på øh, batterier? Ja. Altså batterikapacitet, tænker jeg på, over tid, fordi at... Øh, vi har jo haft nogle testmøder i velo. Ja, altså vi har vi har lavet en, en del undersøgelser på de her batterier, øh, hvor medlemmerne ligesom er, gerne vil vide, hvordan er tilstanden på de her batterier. Og det er jo på tværs af, af den hvad kan man sige den type øh, platform. Øh, der ja. ser det faktisk rigtig flot ud. Øh, vi har set en, en en gennemsnitlig degradering på cirka 4% over tre år og cirka nogle 40.000 kilometer. Mm. Øh, så det er et et, et ganske udmærket produkt. Øh, der har jo selvfølgelig været nogle tilbagekaldelser, der har været nogle moduler, der har været nede, nogle celler, der har været nede, men det er noget, som er blevet håndteret. Øhm, så, men, men, men generelt ser det ganske fint ud med, med levetiden på batteripakkerne. Så det kan være en ganske fornuftig bil, hvis man går overvejer at købe elbil, og ikke føler, at man har de der 400.000 kroner, det koster at købe sådan en SUV fra ny af. Mm. Det er jo også lidt det, der er idé med det her med at se på brugte biler, det er at sige, hvor får man et godt køb kontra ny men hvis man kigger på dem, der kun er måske sådan et år gammel, så er det måske lidt mere spørgsmål, om man skulle skal man sige, få lidt flere penge op i lommen, og så få, mm. øh, få købt en ny bil, hvor der også er garanti på fra start af. Mm. Ja. Nu er det tid til jeres lydespørgsmål. Har du et, kan du sende det til podcast Det har Sten gjort, han skriver, hej FDM Bilradio. Da jeg fik kørekort sidst i 70'erne, er jeg sikker på, at vi lærte, at man altid skulle vende hovedet ved vognbaneskift og når man bakker. Men i dag ser jeg tit, at man alene bruger spejle eller bakkamera, og folk bliver irriteret, hvis de af den grund ikke rigtig ser en. Er det rigtigt, at man i dag ikke længere skal vende hovedet, men alene kan anvende spejle? Måske er det med polstrandet lidt en mente. Ja, jeg kan det på den uden bagrude. Den uden bagrude, hvor ja. man... Altså, der, der kan man kun se ud af siderørene i hvert fald, når man øh, kigger over skulderen. Mm. Men har man som billigst blot et objektivt ansvar, øh, skal sige, men hvis nu der sker en skade, hvordan vil man så bedømme skyldscenariet i det? Øh, Dennis? <laughs> ja, øh, jamen jeg vil sige, meget bekendt, og i hvert fald sådan er det nu, men sådan tror at jeg, synes, at så har altid været, har det aldrig været et lovmæssigt krav, at man skal dreje hovedet, vende sig om, for eksempel når man skifter vognbane, eller for en skyld, når man bakker men det er rigtigt, at jeg er helt sikker på, at Sten har lært det, da han tog kørekort, og det er jeg også ret sikker på, at man stadigvæk lærer, når man tager kørekort i dag. Men det handler også om, at den motorsafkøndige til køreprøven skal kunne se, at du orienterer dig. Og det er du nu engang mest sikker på, når du rent faktisk vinder om, for så kan du se, at du rent faktisk kigger, i stedet for at du bare lige lærer blikket glide over og bevares. Især ved vognbændskift og sådan noget, er det da typisk nok også, du har et bedre udsyn, du har måske færre blinde vinkler, hvis du drejer, dig, drejer hovedet, i stedet for kun at kigge på spejlene, men det er ikke et, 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 et lovkrav, sådan rent lovmæssigt. Der er det sådan set bare et, et, et lad os bare tage i, i ja, der er det et, et krav, at du kan lave den manøvre uden det, der hedder uden fare og unødig ulempe for andre. Mm. Hvordan du så ligesom <slagningsbanes> bærer dig ad med det, det tager loven så ikke af. Men om man, hvis du, hvis du lykkes med ikke at gøre det, jamen så har du brudt loven og kan, ja, få en bøde, eller hvis du er skyld i en ulykke, jamen så er der noget skyldspørgsmål, der ikke peger øh, til din fordel, hvis man kan sige det sådan, fordi du har gjort noget, du ikke måtte. Altså Når jeg skifter vognbane i forhold til at se, hvor de andre biler er henne, så bruger jeg øh, bagspejlet og øh, ofte blindvinkelalarmen, hvis mm. den er der. Lige så snart blindvinkelalarmen ligesom slukker, så ved jeg, at afstanden er sikker i de biler, hvor jeg kører i. Og så når man kan se dem i bagruden, så er det en ret god indikation af, at de kommer så langt tilbage, at man ikke kommer til at, ligesom, at trække lige ind foran næsten på dem. Ikke? Mm, yeah, yeah. så yeah. Jeg synes, det er lidt forskelligt. Hvis, det kommer an på, hvor også, hvis, hvis nu folk... De, hvis du har sådan noget trafik, hvor der er, at bilen bevæger sig sådan med næsten samme hastighed, mm. så synes jeg at i højere grad, man bliver nødt til at orientere sig, fordi så kan der ske noget, eller nogen der skifter måske, hvis der er tre vognbaner, at der kan komme kommet ekstra bil i spil, men hvis der kun er to vognbaner, og der er en bil, der kører 110, og du kører 130, på de steder, hvor man kører 130, Naturalis. så øh, ved jeg det... Øh, kommer du hurtigt forbi, og så er der jo ikke så meget at rafle om. Der, der, synes jeg ikke, man har et behov for at kigge sig over skulderen. Nej. Men nu siger han, når man bakker også. Og ja. må man godt bruge spejle eller bakkamera? Det synes jeg var lidt interessant. Ja, altså jeg vil sige, grundlæggende er historien jo den samme. Der, loven stiller ikke krav om, hvad du gør. Du skal bare, er øh, <laughs> sådan lidt populær ikke køn i nogen. Øhm, og hvis du gør det, jamen, så er det din skyld. Og der er jo også det, når du bakker, så har du faktisk et lidt, lidt øh, hårdere ansvar, end du har i så mange andre situationer. Mm. Øhm, øh, lad os sige det, en parkeringsplads-situation. Hvis det er dig, der bakker og bakker ind i nogle andre, så er det altså dig, der får skylden, for du ja. skal være ekstra opmærksom, når du bakker. Men om du er ekstra opmærksom ved at kigge på et bakkamera, eller dreje hovedet, eller hvad, det er loven ligeglad med, bare du gør det rigtigt. Det er... Altså underforstået, ikke, ikke, ikke køre ind i nogle andre. Yes. Godt. hvad det? Sten har også et spørgsmål, der siger, det er blevet meget almindeligt, at bilister overhælder eller passerer højere om, selvom der ikke er tale om for eksempel langsom køkørsel eller lignende. Jeg bor i Aarhus, og f.eks. på Grenovej eller Ringvejen, er der klare eksempler på, at bilister de passerer højere om en. Er det blevet tilladt at lave en almindelig passage højere om? Det her er din slam dunk, ikke? Det, jo, altså det, det, det svar er, nej, det er det ikke. Der er heller ikke lavet om på, på, reglerne i den her sammenhæng. Øhm, udgangspunktet er jo, når man overhælder så skal det ske til venstre. Hvis den bil, du overhaler, eller øh, det køretøj øh, svinger til venstre, eller det, der hedder tydelig forbereder i sådan en sving, det kunne være, at man blinker til venstre, så må du gerne passere højere om. Og det samme er jo også det, Sten lidt ind på. Hvis du er i, øh, i, i tæt trafik, øh, det er det, her, vi før snakkede om, hvis, hvis, hvis hastigheden bliver bestemt af den forankørende, mm. altså en eller anden form for kø, ja. jamen, så må du også gerne passere højere om. Men så er det ikke en så er det teknisk set en forbikørsel. Øh, så ja, det kommer lidt an på den konkrete trafiksituation osv., så men, men sådan i det hele klare sådan, man kan sige, det, man forstår vi i hvert fald at overhale højre om. Nej, det må man ikke. Tak, Dennis. Så lidt. Det var Frigær for denne gang. Lyt med igen i næste uge, hvor Dennis, jeg og jeg vil tage fat på ugens tema, ugens bil, og som altid svare på jeres spørgsmål. Husk, at alle artikler er at finde inde på fdm.dk, hvor du også kan tilmelde vores nyhedsbrev. Tak, fordi du lyttede med denne gang, og god tur derude.